Hej, det er også igen mig og Thijs. Vi skal snart til at sige farvel til Thijs, desværre. Om snart en time. Men det fede er, at Albert han døde faktisk, og det var ikke på grund af mig. Du var ikke engang på grund af ham. Det var faktisk lidt meget. Hey Thijs, hvor er mit jernsware? Det har jeg. Hey, du smider det ned i et eller andet sted, så jeg kan. Jeg skrider. Og vi ses nok først igen i slutningen af videoen. Jeg gør det der. Hvis jeg var jer, så ville jeg følge efter dig, Thijs. Jeg vil følge efter dig. Er I meget sultne herinde? Ja, hvad? Jeg er sulten. Vil I have en gang spaghetti mere? Ja, Ja, tak. Det her tror jeg måske, det var sidste gang, vi ville den her film. Men der er jo en hel time tilbage, så der kan vi kan nok nå at lave 3 ekstra film. Det er det måske den ene. der er rigtig mange røde blomster og svampe. Og svampe, de er gode. De er uærenlige server. Everywhere. Og hvad så med det? Så, det tror jeg er en masse røde blomster. Jeg kan se dig. Du er min Sneworld. Ja. Det er der mange ting. Fuck, jeg så en ægte meme i bak. Jeg tror ikke, vi skal gå dernede. Der er creepers i der. Ja, det var nok ret i. Og ja, som vi hører, Albert han finder ret mange memes. Jeg finder dem hele tiden. Hader dem. Jeg hader nogle gange fuck. Ja, fordi så kan man bare se alle ting. Det er mange, der fandt at diamond i bak. Det kan jeg altså nu, så vil jeg smide dem ud. Vi skal i stedet have været indkuderet for. Der er svamp. Der hvor der er svampe, er der ingen, der har været. Det der er komplet sikkert. Vi skal nok... Ja, så skal vi egentlig se, hvem der spørger en. Og vi tager gerne mod likes. Det er det, vi helst vil have. Fordi jo mere kan vi bliver, jo mere vi vinder at lave videoer. Så vi ser at lave nogle likes, og så får man komme med en video. Og vi gør det stadig. Vi elsker det. Vi elsker YouTube. Ja, det er fundet. Det er godt. Fedt hus! Fedt hus! Fedt hus! Det der, det er bare fedt hus! Hvor er det? Fuck, det er sejt. Jeg skal se, om de har sat parade på døren. Okay, fuck, jeg er lige kommet... Er det en kæmpe landsby med creepers og alt muligt? Du skal draft nu. Okay, fuck, når de kommer tæt på en, så forsvinder det bare. Nice, ja. Fuck, der er ikke nogen parade på døren. Er der nogle gode ting der? Nej, det er herligt. Ja, lort. Og vi kalder det heldigt, fordi man ikke kan komme ind i det, ellers smadrer det. Så kalder man det heldigt. Eller fuck, jeg har vandret hele natten, og jeg har ikke engang fundet et monster. Ja, for det. Hvad skete der lige for min mus lige der? Jeg har fundet sjældent en kylling. Hvad finder jeg væk? Får de faktisk ikke? Så sjældent. Jeg ved det. Vi må virkelig undskylde, hvis jeg gør. Så skal vi bare lige slå tv til mig. Nå, jeg er på 300, så er det tv. Så skal vi også bare gå i hovedet. Ja, måske godt. Så altså, hvor meget mad har du tilbage? Okay, du har næsten lidt fint. Jeg har også rigtig meget mad med. Jeg bliver nødt til at vandre til, at jeg har et eller andet. Og det går lidt til hovedet. Ja. Det er nu skov. Yes. Det var min blomster egentlig. Det er sådan noget gammelt flere. Jeg vil gerne have en orange. Bedre oversning. Orange. Orange. Jeg har både fundet grise, får og kyllinger. Og ko. Og ko. Jo, du har faktisk fundet en ko. Nå ja, jeg har fundet alle dyr.
Og det er faktisk sjældent at finde på en server. Og det er ikke på den her server. Ja, nej, du har ikke fundet andet. Ikke en for. Jo, jeg har fundet for, der er mange for. Ja, jeg har ikke ret i det, der er rigtig mange for, men der er ikke køer og grise og sådan noget. Jo, der er faktisk mange grise også. Der er ikke så mange køer. Det er sjældent, at finder køer. Men i starten, så de kan jo godt 64 gode køer. Det gør man altid. Nå ja, altså vi skal bare gå tilbage til spawn, hvis vi dø, fordi der er jo en grisefarm der. Nå, ja, der er en grisefarm. Den måde kan vi også leve på. Help me feed that. Ja. Jeg vil nødt til at trykke. Nej. Og så skriver den command, der hedder back, og så kommer du tilbage. Slav. Velkommen til home. Nej. Hvorfor er det så svært at finde sukkerrør? Hvad er det, sted? Okay, jeg skal gøre mine fingre, der der ikke bliver så godt blod i, så jeg kan godt det mig, når ens fingre bliver kolde, når man spiller Minecraft. Det er rigtig lang tid. Men mine fingre skal lige varme. En admin! Hvor? En admin der. Hvordan ved du det? Fordi man har det samme skin. Det er kun. Hvis man har det samme skin, som en admin i en server, så vil det være det. Hvis man har det samme, hvordan har man det samme skin? Hvordan ser en admin skin ud? Det er, hvis man har lavet sådan en kæmpe stor kode med en admin. Så hvis der er nogen, der har det samme skin, så er det det andet. Jeg har ikke det skin, vel? Nej. Jeg får sukkerrør! Sukker. Godt. Se. Ja, sukkerrør! Du er god. Ja. Nej, Albert! YouTube! Ja. Men det er bare så glad, fordi jeg har søgt efter de 100 år. Heldig finder vi. Og der er 4 sukkerrør. Det betyder, vi kan lave et opgraderingsspor nu. Du skal bare plante en af dem, og så laver du 3 af dem til papir. Cool. 3. Jeg kommer ikke tilbage til home, fordi der er ikke ret mange, der er med her. Så må jeg lige se, hvor mange sukkerrør du har fået. 4. Ja. Rigtig cool. Det er rigtig cool. 2. Der er 2 køer. Godt gået, Thijs. Jeg husker bare der, hvor du var. Hvorfor TV er du i gang med? Jeg vil gerne finde det der, hvor man kan købe ting. Det er nok her, man kan købe ting. Det er en kæmpe stor. Der var 3 køer. Jeg kommer ind igen. Gå ind i home. Ja. Hvor er du? Der. Sådan. Du skal home, og så får du mad med, så kan du komme her og hjemme. OK. Det er bare hjemme. Det er så mærkeligt ud. Home. Så er det, man kommer ind. Fuck, jeg kommer ind til Ender Dragon. Fuck. Okay, det er stadig. Aldrig nogensinde hoppet til Ender Dragon. Jeg har fundet en mere ko. Du har altså aldrig nogensinde at gå ind til Sparkenportalen, der hvor der er Endersten. Så kan vi komme tilbage. Jeg vil bare slå spawn. Hvor
jeg kan komme tilbage. Det skal også sprog. Det virker. Det virker. Aldrig gå ind i andre portal. Syg fejl. Hvis I ikke kan finde ud af det, også sprog. Det er denne der portal, I aldrig nogensinde skal gå ind i. I kan dø derinde. Ændre dragen. Eller hvad? Man kan ikke rigtig. Kyllinger. Kun hvis I bliver skubbet ned i en af dødshullerne. Så dør I. Ja, men okay. Så var det fedt, at jeg får en sukkerbrød. Ja. Okay, jeg dør. Okay, nej. Skynd dig at tage noget mad, så kan du komme her til mig. Ja. Skal bare lige hurtigt have det på mig. Og banansvej. Og vi har lov til at bruge ting helt nye. 3 stykker guld mellem 11 stykker guld. Nej, 12 stykker guld har jeg. Hvor er mit mad? Er du sikker på, at du får noget på dig? Sikker. Nu er jeg forresten, skal lige se, hvad det er, de der lorte ting. Diamonds, det er det vigtigste. Og rustning, det er så også Jeg laver det 26. Så godt, jeg har en privat kiste, hvor der er diamond i. Der skal man ikke. Nå, nej, jeg skal nok. Jo, ja, der var en. Nå, ja, forresten, jeg skal også lige farve min læderrustning. Så får jeg se, hvad der er min farve er lavet over, hvis jeg ikke ved det. Hvad for en farve skal det være i? Orange. Man kan altid ændre farve. Skal jeg tage lidt åbkander med? Ja. Jeg tager 2. LOL. Så sej ud. Hvornår kommer du? Kommer lige om lidt, jeg skal bare lige med min læderrustning op det der lort. Du skal altid huske at tage en hakke med. Altid. Det skal vi altid huske. Det mener jeg altid. Det skal jeg. Jeg har ikke ret i hjertet, det er faktisk også godt, så det kan vi godt lægge op i god kiste. Jeg ved ikke, om de andre vil bruge. Det gør jeg, for jeg synes, jeg er godt. Det er det også. Jeg tror faktisk også, jeg har lagt de andre vil bruge. Så jeg tager min rustning med. Husk altid at tage din rustning med. Jeg har min rustning på. Fordi der kan godt komme nogle sindssyge, og så er det bare krig. Ja, det vil vi også. Der er allerede krig med monstre. Hallo. Du har TP. Sådan. Og så tager den på. Thank you. Hey! Det går. Er der zombier her? Ja, du skulle lige tage din rustning på. Så kan jeg se den der. Så kan jeg se, hvor den er orange. Jeg kan se, hvor den er orange. Jamen, det er ikke den rustning, jeg tager på. Skal vi se, hvordan man dræber professionelt? Fuck, den skrider hele tiden. Det var den gang, man kunne. Så er der mange vaser. Det bliver mørkt tight. Så skal du bare lige have den rustning. Hvad?
Jeg kom. Okay, vi behøver faktisk ikke rigtig at være bange, fordi der spawner jo ikke rigtig så mange. Det er forår. Det kan være, hvis I er heldige, at vi kommer ind, så kan det godt være, at vi får til at acceptere det her. Så hvis I, når vi finder ud af, hvordan det var den første, der likede vores video. Hvis du, en mine! Hvis du kommer ind på serveren og får TPA Speedgetag, så har du. Så skal du bare komme hjem. Kan du ikke lige tage dig hjem, og så lave et opgraderingsspor? Det er godt, og du skal bruge 3! Nej, jeg går også lige på det ude og kigge efter lidt monster. Mest muligt kigge efter. Du glemte at lukke døren efter. Okay, ude i ørkenen, der plejer der altid at spawne monster. Ja, der plejer altid at så godt ud. Der er ikke ret stor chance for, at der er så godt ud. Zombier! Jeg har til gengæld også kun lige 2. Det er faktisk sjældent. Som I kan se, så er jeg lidt pro til det her. Så jeg vil kun skrive 2 gange 1000. Jeg kunne også godt have lavet noget, hvis jeg ville. Eller der skal kun være 1 sukkerrør, så kan vi det vokser op til 3, og så bliver 3 til 6. Men når det bliver til mere end 6, 3 gange 6 giver 18. Så har vi 18 sukkerrør. Vi skulle kun bruge 1 leder til noget i ærste dage. Sukkerrør! Godt, Albert. Det skal du tage. Hvad så vil du? Sukkerrør. Der er ingen, der skal komme og tage den lige fra næsen af mig. Okay, der er lidt mange. Vi skal se helt ærligt. Sukkerrør. Der er kun 2. Tør den med. Nej, der var 3. Godt. Så går spar. Den er god. Du må ikke tage det hele. Det skal så se rigtig flot ud af det hele. Fuck, et skelet, der brænder. Fuck, der er mange zombie og skeletter lige her. Så er kun en halv liv på mig. Jeg kan drikke en zombie på et buk. Hey, skelet, ja, siger du til mig. Siger du til dig. Han er lidt mærkelig. Det må du ikke have. Nogle gange. Jeg har 3 knogler og 3 pile. Det er godt, så kan man få en blive dig. Hvorfor er det så jeg samtidig? Enderman! Like an Enderman! Nej, du rører dem ikke. Så er jeg ikke engang bange for en Enderman. Nu har jeg chancen for at vise, at jeg godt kan klare en Enderman. Okay, hvor fuck er den af? Fuck, den er hyggelig. Fuck, den er sur! Den er sur på mig! Fuck dig, Enderman. Ja, det ved jeg godt. Den er ikke engang farlig. Den skader ingenting. Enderman! Jeg kunne skade 2,5 liv på mig. Enderman! Ja, jeg dræbte den! Fik du en anden på? Nej. Jeg fik bare meget eksplosivt med 3. Så det er Enderman. Godt. Det er vist ikke tutoreret dansk. Det er sådan en dansk. Ja, men til gengæld er den tutoreret. Og der er huse, og der er lys i dem. LOL.
Så jeg ikke engang skulle røre en ende af mine. Skulle du selv have angrebet? Savusbøl. Må jeg godt frem til det? Så skal du bare det. Lidt svært for at jeg tror ikke, jeg bare. Du skal stoppe videoen nu. Okay, vi siger farvel. Den har varet i 20 minutter. Og vi siger farvel. Og tak for i dag. Nej, ikke i dag. Tak.